Hej og velkommen til min lille guide om, hvordan du laver et fedt billede. Så lidt ligesom det her, I måske vil sætte videoen, den krasser lidt med grafikken, men det er mit filmprogram. Nu går vi ind og Adobe Photoshop. Jeg så 20 starter lidt, så jeg har allerede begyndt at starte et dokument. Vi dobbeltklikker på det blå her, for at få sådan en fed effekt, sådan, hvor det bliver for sort og så ned til det røde. Sådan en lille gradient ting, tror jeg det hedder. Jeg kører så dansk, så det hedder vist forløbsmaske. Men så klikker vi på den her. Så du kan jo se, det ser ikke så overbevisende ud, fordi det bare er sort til hvid. Det vi så gør her, er at vi laver den her om til sort. Eller hvad vi nu vil have det. Så skal vi lave den her om til rød. Så synes jeg, det ser lidt fedt ud. Så kan man så justere, hvor meget den sorte skal gå op i den røde, eller omvendt. Jeg kan godt lide, at den sidder her, sådan cirka. Klikker vi OK, så OK igen. Så klikker vi der, fordi at ellers vil det komme til at fylde for meget. Du kan se, at hver eneste ting, lag skulle se sådan ud, så vil det fylde pisse meget. Nu starter vi simpelthen et nyt lag. Der vil vi klikke her. Og jeg har simpelthen nu skal vi bruge en brushes. Altså, jeg har så simpelthen allerede downloadet den brush, men nu skal vi se, hvordan man gør. Man går ind her, klikker man download, og når man er downloadet i Google Chrome, så kommer den her frem. Klikker man på den, så skal du se, der er det her Waylights Design News, sådan en lille streg kom. Det er fordi, at det er det, at brush-pakken hedder. Og det vil så simpelthen gøre nu, da vi går ind under, vi skal føre den over til Photoshop-filen. Så det vi gør nu, da vi går ind under harddisken. Nogle af jer ved måske allerede, hvordan den vil føre den over, men nu viser det bare lige til dem, som ikke ved det. Vi går under programmer, så tager vi den, der hedder Adobe, og så Adobe CS4, fordi jeg bruger CS4. Presets, og så tager vi den, der hedder Brushes. Så tager du simpelthen bare at føre filen herover. Når du har gjort det, så går du op her, og så vælger du, den, der hedder Brushes, altså den her lille knap her. Går vi op her, klikker vi indlæs pensler, og så finder du simpelthen filen, og så dobbeltklikker du på den, og så skulle den komme frem nederst. Den jeg så har brugt, det er den her. Den er pænt fed, men nu er det lige meget, hvad for en farve, der vi bruger inden, for nu skal vi lagt lidt på den. Du kan se her, nu er det egentlig bare sort, men for at få det til at se lidt federe ud, så dobbeltklikker vi på det blå, og så går vi ind her, der hedder farveforløbsmaske. Klikker vi på den. Ja, jeg ved det godt, vi kommer til at bruge den rigtig mange gange i den her guide, altså. Og så går vi ind her, og så vælger vi den her, selvfølgelig. Og så er det en god idé at tage orange, for det matcher lidt til det røde, synes jeg. Det lyder sådan rigtig dulagtigt. Det matcher til det røde. Det matcher. Nej. Så dobbeltklikker vi her. Så får vi det til. Ligesom lige at gå fra en farve til en anden farve. Prøver den her. Og så kan det se egentlig pænt fedt ud. Nu skal vi bare have skrift på. Og det gør vi simpelthen at klikke her. Og så vælger vi herude. Den låser automatisk over ved kanten, så det skulle ikke være noget problem, hvis du var inde i midten. Nu skal jeg lidt snottet. Nu så sådan, at den bare skriver herude, ikke? Og den skriver meget småt. Så skal vi ind her, og vælger vi 230. Det er ret stor skrift, den er fin nok. Så vælger vi midten. Og så skriver vi Shock News. Så er der simpelthen Shock News her. Så skal vi finde en fed skrift. Der finder vi på, hvad var det, jeg fandt sidst? Det var... Jeg brugte... Nej, det var ikke den. Hvad hed den? Det var... Jeg kan ikke huske det. Ved du hvad, jeg prøver lige at gå ind og finde filen. 2 sekunder, så er jeg tilbage igen. Hej igen. Nu har jeg simpelthen fundet filen her. Der går vi simpelthen ind, altså der skal vi simpelthen gå ind, og så klikker vi på tekst. Den her fil.
Her står der Letter-O-Matic. Prøv at gå ind i den her. Og så markerer vi her. Letter-O-Matic. Det skulle vi alle sammen have. Og Letter-O-Matic. Det er så pænt stort, fordi det er Letter-O-Matic, så vi tager den ud i 150. Måske det er mindre, vi tager på 100. Det er fint. Og så fører vi den sådan cirka i midten. Bagefter her, så går vi ind og dobbeltklikker på det blå. Ja. Så tager vi farveforløbsmaske. Ja, det er tredje gang vi bruger den nu, men det er ligesom... Og så klikker vi her. Finder vi noget fedt. Vi tager fra orange til rød. Prøver vi. jeg er lidt snottet, det skal ikke tage af. Så klikker vi OK. Nu mangler vi simpelthen bare noget, der glød. Jeg ved godt, det er så lidt fedt, men det brugte jeg så også lidt længere tid på. Klikker vi her tekst. Prøver vi lige igen. Finder vi noget indre glød. Udvendig glød eller indre glød. Udvendig glød først. Prøv lige. Det ser fedt ud. Så gemmer vi det. Og jeg skal nok lægge en link til det over boksen her. Deroppe. Jeg skal nok lægge en link til det. Så det vi simpelthen gør, det er, at vi skal lige spille til Photoshop. Så gemmer vi det. Shocknews 4. Gem. Og gemmer vi det så også lige som en Shocknews. Eller som en PNG-fil, så skal vi se det igen. PNG-filer er ikke så gode til Photoshop, men det overlever vi nok med. Det krumser lidt som en JPG-fil i en forkert verden. Se her. Sådan cirka her blev det færdigt. Det er så fedt ud. Jeg skal nok link til det, som jeg sagde før. Tak fordi I så med.